Tro, håb og kærlighed. Den sætning kender vi. Tro er meningen med livet. Kærlighed er vores afhængighed af andre mennesker og vores evne til at forstå, hvad vi bliver nødt til at give for at få. Håbet, det er den tanke, den følelse, den fornemmelse af, at det hele kan lade sig gøre. At meningen med livet kan blive til virkelighed. At vi faktisk kan blive elsket, andre mennesker kan elske os, og vi kan skabe en bedre verden. Uden håb, intet perspektiv. Uden håb, intet fremskridt. Fremtiden ved, vi kommer, men håbet er faktisk det, vi har behov for at tilsikre, at fremskridtet følger med.